Inger Støjbergs forsvar indkalder nuværende klimaminister Dan Jørgensen S. som vidne i rigsretten. Det oplyser Støjbergs advokat Nikolaj Malelet. Dan Jørgensen var i 2016 udlændingeordfører for Socialdemokratiet. Det er i den periode, at Inger Støjberg V. som udlænding og integrationsminister ifølge vidner gav en ulovlig instruks om at adskille asylpar, hvor den ene var mindreårig. Instrukssagen har ført til, at Støjberg nu er tiltalt ved rigsretten. Sagen begynder 2. september, mens der er forberedende retsmøde fredag 25. juni. Ifølge Nikolaj Malelet skal den nuværende klimaminister hjælpe med at skabe et retvisende billede af den politiske virkelighed i 2016. Jeg kan bekræfte, at vi vil indkalde klima- og energiminister Dan Jørgensen som vidne i rigsretten. Tilbage i 2016 var han, som udlændingeordfører for Socialdemokratiet, blandt de mest ivrige folketingsmedlemmer, der forlangte løsning og handling fra forhenværende udlænding- og integrationsminister Inger Støjberg i forhold til barnebrude på de danske asylcentre. For at få et retvisende billede af den politiske virkelighed i 2016 vil det være nyttigt for rigsretten at få den daværende socialdemokratiske ordfører til at give det nødvendige indblik i det politiske klima på tidspunktet, udtaler han i en skriftlig kommentar. I 2016 indkaldte Dan Jørgensen blandt andet Inger Støjberg i samråd, og han kaldte det helt ude i hampen, at Udlændingestyrelsen ikke havde været opmærksom på, at der fandtes barnebrude, som det på daværende tidspunkt blev beskrevet som, på danske asylcentre, på fredagens forberedende retsmøde i rigsretssagen, hvor Inger Støjberg er tiltalt, vil rigsretten blandt andet behandle spørgsmål om eventuelle habilitetsproblemer, betydningen af skærpende omstændigheder i anklageskriftet og pressens adgang til at optage og transmittere fra selve sagen, Ritzau.